Hej alle sammen, og velkommen til en ny uge her hos Stella og Valpene. Yeah. Det er bare ren hygge med mor her. Ja, det er det. Det er bare ren hygge med mor. Ja. Hun passer så godt på dem her. De er så dejlige alle tre. En masse godt velbefedt, og det er bare godt, for de skal vokse en hel masse her de næste uger. Så det er godt at have noget at tage. Ja. Det er en fantastisk mor. Du er en fantastisk mor, ja, det er du. Du er så god til det. Ja. Her i starten, så handler det bare mest om stadigvæk at spise og sove. Ja. Og I vil se her de næste uger, at der virkelig sker noget. Og begynder syge noget, lige så stille udvikles. Og hørelsen begynder at udvikles. Og så går det bare stærkt. Ja, yeah. Så det er stormskridt, de tager de her næste uger. Velkommen til en ny uge her hos Stellas valpe. Ja, yeah, og mor, hun vil gerne ind. Ja, yeah, hun synes ikke, det er så sjovt, hun skal fra sine valpe. Hun er så glad for dem. Ja, det er hun. Ja, yeah, hun er så glad for jer. Jeg synes bare lige, I skulle se de her små dejlige øjne, der kommer nu. Ja. Yeah. Altså, I er så fine. Ja, det er jeg. Ja. Det er lige den spæde start, så det er ikke alle, der har fået øjne. Ja, du mangler lidt endnu. Lad os se her. Ja, men de er på vej. Det er de. Ja. Altså, her er den smukke røde dreng. Ja, det er bare du. Så træt. Så træt. Ja. Yeah. Så dejlig. Ja. Yeah. Så dejlig. Ja. Yeah. Ja. Den er så godt i stand. Det er så fint. Der er noget at tage. Ja. Yeah. Og så har vi den flotte pige her med blis. Der lige tager sig en lille slapper. Ja, og nu er der faktisk blevet mere sort, kan man godt sige til sidst. Ja. Yeah. Så dejligt, du er. Bliver du lidt træt? Ja, yeah. Bliver du lidt træt? Og så den fine pige til sidst her. Ja. Yeah. Vælter du lige rundt? Ja, vælter du lige rundt? Ja. Yeah. Og du har fået små øjne på. Det skal vi da lige prøve at se. Ja, se her. Så fine øjne, du har. Ja, det har du.